Betyder venskaber for dig? Det betyder rigtig meget. Det gør det. Hvorfor er det vigtigt at have gode venner? Venskaber. Det er vigtigt, fordi at det er bare, ja, at man har nogen, man kan være sammen med. Nogen, man ved kan lide en. Okay, som ikke er ens forældre. Og bare have nogle venner. Okay. Hvordan adskiller dine forskellige venskaber dig fra hinanden? Altså, først er mit skolevenskab. Det er bare sådan. Ja, det er bare sådan. Det er lidt svært at forklare skolevenskab. Og så er der spejdervenskabet. Der er lidt mere sådan direkte. Sådan lidt mere sådan. Okay, så gør vi det, så gør vi det, så gør vi det, så gør vi det. Det meste vi taler om er den opgave vi nu har. Og bare så direkte ting som helt tilfældige. Okay. Hvad vil du helst have, mange eller få venskaber? Jeg vil helst have få venskaber. Fordi at med få venskaber, så er man sikker på, at de venner er ægte. Okay, godt.